Goddag og velkommen til Europa Universalis 4. Jeg er The Punishable, og i dag der skal vi fortsætte med at kigge lidt på, hvorfor de her estates de bliver ved med at være sure. Der er stort set ikke nogen penge i det her, så clergy, værsgo. Får I dem der, så har I også bare være glade. Det næste store target, det er så Polen. Og nu er vi... Der er nogle favors og noget værk her. Det er så selvfølgelig væk. Men nu går vi efter Polen. Det her det er ligesom smadret herovre. Vi er også uvenner med ottomanerne. Men Moskva er efterhånden væk. Nu skal vi måske i gang med at kigge lidt på de her. Og de er allieret med ingen. Kan det virkelig passe? Has the following march? No guy. Fedest. Jamen så tror jeg, at jeg kan sige med 100% sikkerhed, at vi skal build spy network herinde. Tænk sig, jeg har alle de andre ting lige nu, så det er da nice. Vi skal også lige se Papal Influence, eller Papal State med deres influence her. Hvornår er vores... Holland. Er Holland egentlig med i part of the HRE? Ja, men er selve landet med i HRE? Det tror jeg ikke, det er. Se lige til, hvis der står Holland der. De er member of the Holy Roman Empire. Dammit. Kan jeg blive venner med Frankrig? Jeg er venner med Frankrig. Jeg er allieret med Frankrig. Hvordan er deres relation med Netherlands? Hvor har vi dem? Netherlands, de kommer herned. De er ikke så... De er ikke vildt tilfredse. Jeg er jo heller ikke sådan ultra tilfreds. Repay all loans. Sådan. Så er der lidt war reps til os og noget værk. Hvordan ser det der handel derude? Efter jeg gjorde, som jeg gjorde, så det er ikke blevet super imponerende. Prøv lige alle de penge vi kan på at få bygget nogle flere skibe her. Og det kan vi godt. Tåle. Det her. Masser af plads til at bygge nye skib. Og vi har en flåde heroppe. Som jeg forestiller mig skal sejle noget tilbage her. Ja. Det er fint nok, at vi har lidt ekstra her over i England. Lige nu der ser her skal sådan herude. Splendid. Tukola, hvor filen ligger Tukola henne? Tukola. Splendid. Lad os stoppe lige tiden. Okay, ja, jeg har jo også. Dammit, jeg glemte helt, jeg havde Danzig her jo. Men så kan jeg jo begynde at lave claims. Det der er det vigtigste, det vil være at få det område herop. Det er det vi går efter. Så kan vi også godt tage Slupsk, hvis det egentlig er. Men Lübeck er efterhånden en stor, efter de to Holsten. Det vi skal have gjort klar til, det er faktisk, at der kan stå, og det kan der allerede nu. Jeg skal stå 6.000 plus 32, 48. 6 kanoner bagved, det er ikke nok. Men vi skal have udbygget, udbygget fortet. Der er slet ikke noget fort. Jeg har brug for nogle penge. Landet fattes penge. Der
influences now. Nå. Ja. De der orthodox sellers, der dem, de må hurtigt være klar. Væk med dem. Og det er Moskva og Vladimir er i gang, og det bliver Tula og Ryasand bagefter. Så håber jeg, at tingene er gået i orden til den tid. Så er dem herover, og så deler jeg herrene op i 2 forskellige. Nu ved jeg godt, der kommer til at være alt for mange kavalerister i den ene af dem, men det lever vi nok også med. Nå, det var så et skib der. Split derovre. Og den anden den går derned. Og så siger vi split og til Middlesex. Use military as workforce. Jeg vil da meget hellere bruge manpower. Den liste sig jo lige så stille op alligevel. Hvad er egentlig min mission? Trade income as at least 60%. Hvad er den nu? Langt fra. Det får vi ikke noget af. Det der cancel mission. Jeg får nok bare ikke rigtig nogen, der er bedre. Economic artillery combat ability, trade efficiency, production efficiency, national unrest. Jeg tror vi går efter det der. Flere penge. Flere penge til mig. Hvordan ser teknologien egentlig ud? Tech. Vi ligger på 19, 19, 17. De ligger på 20, 19, 19. Wow. 3 foran. Ligger der et lille land derinde. Magdeburg. 17, 17, 18. Hold op, hvor de er bagefter. Moskva 19, 19, 19. De er bedre end os. I administrativ tech. Ja, okay. Point taken. Der mangler vi 30, 35. Convert the heretics of Vladimir. Fint. Så det næste, det var Ryasand. Og Tula. Lad os prøve at se. Jeg er stadigvæk lidt problemer med at have sådan noget, så jeg rømmer mig lidt. Det må I undskylde, hvis det er generende. Prøv at minimere det så meget som muligt. Og så var det Tula. Og i mellemtiden så vil jeg godt lige se, hvordan ser det ud herinde med unrest. Unresten er ekstremt lav. Jeg tror, det er bedre lige at sende dem her. Og så bare gøre sådan der. Når de der forsvinder, så skulle det gerne betyde, at unresten ikke skulle stige super meget. Det betyder også, at nu kan vi lave kors her. Kom nu. Sådan, ja tak. Super. Og tager det i lovs tid, så er vi sådan set i gang med det herovre. Hvad er det, de laver her? Mad og Eisen. Klasser. Overextension stadigvæk. Det er lidt et problem. Det koster os på de forskellige parametre, men stadigvæk ikke nok. Vores trade vil nok komme op, når efterhånden. Så er rigtigt, finder vi nogen af 40 nu. 43. Så er spørgsmålet, om vi ikke er kommet lidt op, fordi vi må vel også få minus i vores trade power. På grund af vores overextension. Der gør vi ikke gøre i den her, men hvad der gør i den her også. Så er det bare mig, der ikke helt forstår, hvornår overextension er et problem. Ja, det forstår jeg åbenbart ikke. Det plejede at være et problem i forhold til trade. Det kan jo have ændret sig. Hvad med de der sellers egentlig?
Der er ikke problemer i Tula, eller hvad? Jamen, det er cool. Jeg tror, vi skal have dem kørt lidt ned, når vi når op. De giver gas. Moskovit separatists. Hvor lang tid går der til det? 2 år. Og vi har forskellige problemer der på det hjørne der. Men når vores missionaries de er klar i Røsand, så skulle de der sellers gerne hoppe nedad. Det giver dem lige lov til. Cork bottle stoppers development both allowed wine producers to create bottle in more standard size, blah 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 blah, seal and wine than the old cloth stoppers. And this meant that wine can now be transported on much farther distances than it was previously considered possible. Perhaps now seeing the birth of worldwide wine trade. Kan vi ikke lige finde noget omkring vin? Hvor har vi vin hen? Meget få steder. Det er ikke meget. Men er prisen så steget? 25%. Cool. Lad os vende tilbage til det her. De der sellers, der vil jeg gerne have kørt ned. Så det betyder imidlertid ikke, at jeg ikke vil have dem til at begynde at lave dem her til kors. Det må de meget gerne. Lad os få de her sellers ned en gang mere. Det er fint med mig. Nishgorod. A mothballed fort. Åbner vi lige for det der fort der. Så går vi derover i stedet for. Vi har jo ikke nogen problemer der mere. Og de der sellers, de var helt nede nu. Yes. Passer mig godt. Nu kan vi lave en ny convert ustyk. Reduce overextension. Hvor lang tid? 10 år. Vi får ikke brug for det særlig meget. Lad os bare gå efter den der. Den synes jeg er meget god. Add policy. Vi kan ikke add nogen policy nu. Det kommer vi ikke til i et langt stykke tid, fordi vi skal ikke bruge administrativ point på andet end trade lige nu. Korruption. Ruling out corruption, ja. Det koster også penge. Og maintenance lader vi blive op. For time being. Nishni er gået lidt tilbage i, hvor mange de synes, det kunne være sjovt at revolte med. Danish particularists. I marches. What the fudge? Den tvangs et eller andet. Hvorfor er der particularister her? Overextension. Autonomy decreased. Hvornår har jeg decreased autonomy i marches? Hvor mange kan der stå i marches? Supply limit 40. Så ikke lige fjerne de der danske particularister der. Sådan. Passer mig godt. Men hvis Holland gik ind og snuppede det her, så vil jeg altså gå efter dem. Får de altså hook. Og så skal vi bare have en stor her som prop mod Østrig. Kæmpe her. Og så skal vi bare gå efter at få de besiddelser, som de nu tager her. Og så stille og roligt bevæge os ind, når vi på et eller andet tidspunkt har fået Østrig nok i knæ. På grund af vores store flotte fort i Slesvig, som er ved at blive bygget. Det er virkelig næste krig. Kommer til at handle om det. Danzig, har det et fort? Nej, det har de sådan set ikke. Men det kunne de godt tænke sig. Det kunne godt tænke sig sådan et fort der. Lidt hurtigt. Og imens så kan vi begynde at... Ja. Det var måske lidt vildt, at jeg købte det dengang. Men ja. Jeg har masser af penge. Heldigvis.
70, nu må der snart ske noget her. Men de missionaries der, hvornår kommer de i gang? De er i gang, fuld gang. 80%, vi ender nok med at skulle slås mod de 25 der. Support clergy. Mister stabilitet uanset hvad. Missionary strength, technology cost, clergy gains loyalty. Gider vi ikke. Technology minus, ja det vil vi hellere. Ja, det vil jeg hellere. Stop. Ja, det er fint. Det er den der, jeg vælger, når det er. Jeg skal bare lade de der missionaries lidt bedre i gang. Der er lige et tick mere, en måned mere, og så... Godt. Super. Yeah, I know. Too bad. Boo-hoo-hoo. Send emissary, nej. Influence, nej. Influence, nej. Hvad med herovre, nej. Har vi nogle steder her, hvor der er masser af... Essex, hvorfor er den så høj? Fordi der er et marketplace, men hvis der er et marketplace, så kan vi så godt lave det til et trade depot. Der er andre steder heroppe, hvor der er marketplace, der er der også her. Nej, der er trade depot. Yorkshire. Det er også. Der er også trade depot. Hvordan går det egentlig med de der separatister her? Der er stadigvæk 10. Der er ikke sket så meget på det hjørne der. Lad os så se nu. Missionaries. Så mangler der kun et sted. Og det er Niskorot. Godt. Lad os lige zoome ind her. Ja, jeg vil gerne have jer til at blive. Og jeg vil også gerne have jer til at blive det. Kanon. Hvis jeg lige går ind og kigger sådan et random sted her. Hvad er det så, der kan opgraderes? Shipyard. Kan blive lavet om til Grand Shipyard. Hvor mange steder har vi Shipyard lige nu? Buildings. Jeg kan se på Shipyard. Mange steder. No building slots. What? Nå, så lad os lige prøve at kigge på det, fordi der lavede jeg et eller andet i Middlesex her. Marketplace til Trade Depot. Det kan jeg godt få lov til nu. Vildt nok, at jeg ikke har kunnet få lov til det før. Trade Depot. Nå, der er noget, jeg lige skal kigge på off-camera her. Så balancer jeg lige, kigger lige på mine bygninger. Det bliver off-camera, tror jeg. Tiden den er også efterhånden ved at gå. Sure er de her, de er lidt sure. Det bliver det ved med at være muskevidt separatists. Det går ikke over at blive salads. Det var der lidt irriterende faktisk. Muscovny. Har jeg egentlig de? Nej, det har jeg ikke. Lad os gerne lige have den der. 6, hvor meget har vi? 7, glem det. Moskva er nu officielt ikke særlig interessant mere. Men det er de her blevet. Bukaka her, eller hvad det nu hedder. Dansk. 35. Nå, vi er ikke helt nået deroppe endnu. Nu må vi lige se på. Conquest, Trade, Brandenborg, ja. Polen, kære venner. Vi vil gerne lige still have a truce. Nej, selvfølgelig ikke. Power protection på 100%. Det er nice. Må der også tjene noget, når nu den her overextension på et tidspunkt kommer ned.
ved Dimi og Moskva, som står for meget af den her overextension, så må der ske noget her. Inde på traden. Baltic Sea English Channel. Nice. Jeg tror, at tiden er ved at gå. I skal have tak, fordi I kiggede med. Smid et like, hvis I synes om det, vi går og laver. Og subscribe i kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer et nyt afsnit. Nu skal vi fabricate claim her. Cornwall, måske. Eller herovre. Eller 11. Tager det lige 11. Tak for i dag.